Verden ville være bedre, hvis den var styret af kvinder. Og jeg ved ikke så meget om politik, men jeg er altså ikke bange for at sige, at verden ville være et bedre sted, hvis den var styret af kvinder. For hvis verden var styret af kvinder, var tamponer og bind gratis. Naturen ville være flottere og bedre vedligeholdt ligestilling mellem køn, for lige nu er uligheden til mændenes fordel. Hvis verden var styret af kvinder, ville det enkelte menneske føles mere helt. Vil piger have et højere selvværd? Livet vil måske være det mere værd, og svage teenage-drenge vil have sværere ved at tale sig selv op, ved at tale andre ned. Hvis verden var styret af kvinder, ville der være fred. Jeg mener, lige nu går det vist ikke for godt, og måske er fattigdommen på sit laveste lige nu, men sikke en lav standard. Vi udvikler os til det dårligere i en høj fart. Hvis verden var styret af kvinder, vil min indre vrede være nemmere at håndtere. For at være ærlig kan jeg snart ikke leve i denne dystopi mere, jeg mener. En dreng i 2G laver sjov med Epstein-filerne og får grin som respons, får min mandlige lærer til at joke med, hvad er det for et sted, vi er landet, og måske er det urvreden, der vækker mig, der vækker hende retfærdighedssansen, der så voldsomt insisterer på, at der må være mere at vinde, for det her kan det ikke være. Det være verden, jeg mener. Er du stolt? Fik du sagt det, du skulle sige? En hvid mand, undskyld, dreng, der gør grin med en pige, misbrugt af de rige. Verden ville være bedre, hvis den var styret af kvinder. Sat sammen, punkt for prikke af feminister, som er født ind i en verden, hvor intet er retfærdigt, men hvor folk ved det, og hvor ingen rigtig sørger for, at noget bliver gjort. Jeg mener, føler du selv, at du har spurgt, hvad kan jeg som mand gøre bedre, hvis verden var styret af kvinder, vil min far ikke joke om mine sure feministiske klistermærker på min dør, og jeg vil ønske, at der var noget at gøre, men man er født i et samfund, hvor hyggeracisme, hyggeseksisme og homofobi ikke er en valid forklaring for mit indebrændte raseri, og der forventes ikke andet af mig, end at jeg snakker ordentligt og passer min skole. Hvis verden var styret af kvinder, vil der være færre krig. Og det er selvfølgelig nemt for mig at sige, når det eneste vi oplever er det her, men jeg råber et indvendigt skrig, hvor fuck er det, I vil hen med det her kapitalistiske, mandsdominerede samfund? Jeg mærker mit rasende, håbefulde hjerte møde en afgrund. Så jeg ligger mig fladt ned med de døende fisk på havbunden, overdækket af alger og misogoni, og har ikke andet tilbage end et håbeløst skrig og en drøm om en lille pige, der kender til gudinder og skaber et samfund styret af kvinder.